Har du så ikke nogen trøjer derhjemme? Nej. Og det er rigtig frustrerende for alle mine venner, fordi de bliver med at spørge, om jeg ikke gider at spørge om nogle af deres trøjer, så de eventuelt kunne få dem. Ja. Men det er en ting, jeg ikke gør. Er der nogen, der spørger dig så? Hvis jeg selv bliver spurgt, har jeg ikke noget imod. Hvis jeg får en trøje af en spiller, som har været stor og spørger med i byt, så er det klart, så bliver man selvfølgelig stolt og glad. Så det, den beholder jeg. Byt med mig. Vil du gerne have den her? Ja. Jeg tror ikke, jeg kan være i den der. Nej, men du kan være i den her. Den der vil jeg gerne bytte med. Ja, den her, ikke? Ja, den kan jeg godt. Den er lidt for lille. Nej, det der, det ser bare skide godt ud. Tusind tak. God kamp. Jo tak. Smid trøje. Jo tak. Det kan være, at der er en af dine venner bekendte, der vil være vild med den der.